Katunger, hvalper, bjørneunger og kalver. Vi har alle set disse babyene og ved, hvordan de ser ud. Men hvad med babyene, som vil være nye for mange? For eksempel babyene til de mest uvanlige flaggermusene i verden. Det er værd en tit. Du vil blive overrasket. Nu skal jeg vise dig de mest uvanlige og sødeste babydyrene, du vil se for første gang. Se på denne søde skabningen. Hvem tror du det er? En baby af et kendt dyr, eller noget som endnu ikke er studeret? Hvis du tænkte på den første, gættede du det. Det er faktisk et næbdyr. Dette er nøjagtigt, hvordan disse uvanlige australske dyrene ser ud efter fødslen. Næbdyrets fødsel er et interessant tema i sig selv. Trods alt, til trods for at næbdyr er pattedyr, lægger de æg og ungene klækkes. De foder også interessant. Næbdyr har ikke brystvorter. Det er derfor ungene slikker mors mage. Mælk skilles ud der gennem porerne. Ved fødslen når næbdyrungene ikke mere end 5 cm lange. Vanligvis er de mindre end 3 cm. Først lever ungene i et hul. Ved 17 uger begynder de at gå på jagt, og 1 år senere bliver de voksne. Her er en anden, som er uvanlig. Mest sandsynligt har du aldrig set hverken denne skabningen eller babyen dens. I så fald, bliv kendt. Dette er en hvid bladnæseplante, som bor i Central- og Sydamerika. Og ja, det er en flaggermus. For mig er dette allerede uvanligt. Vi er trods alt vant til, at flaggermus er svarte og skumle. Men dette er en helt anden sak. I tillæg er flaggermus med bladnæse vegetarianere. De spiser frugt. En nyfødt baby med hvid bladnæse. En sødt og fantastisk baby. Faktisk er alle bladnæsede insekter små. Selv voksne overstiger ikke 5 cm i længde. Og de vejer mindre end 10 gram. Ungene er omtrent 3 gange mindre. Først holdes de om mors krop, til de bliver for tunge til at bæres. Når moren forlader hjemmet, tager andre hunder sig af ungen hendes. I en alder af 20 dage kan det voksne afkommet allerede fly. Og efter 35 dagers alder bliver den helt uafhængig. Når kan bladnæsedyr gøre de samme tingene som voksne? Gemmer sig i heliconiablader og spiser frugt.